Når du eller dine kollegaer skal købe på jeres firmakonto via Lagkagehuset Plus, går I ind under Køb Online og vælger Firmakøb. Herefter vælger I, hvilken butik I gerne vil afhente jeres varer i. Det er også muligt at vælge levering i København, Aarhus, Odense og Aalborg. Nu kan I vælge mellem vores sortiment af friskbagt brød, wienerbrød, sandwich, kage, kaffe og meget mere. Og I kan hele tiden tilgå kurven for at se, hvad I har valgt. Når I er tilfredse, vælger I køb. Vælg hvilken dag og tidspunkt på dagen, I gerne vil afhente. Skriv også jeres firmanavn eller navnet på den person, der kommer og henter bestillingen. Når I swiper knappen køb, modtager vi ordren og sørger for, at bestillingen er klar på afhentningstidspunktet. Læg mærke til det pick-up-nummer oppe i højre hjørne, som I skal bruge, når I afhenter ordren. Når I trykker på gem og luk, får I et overblik over jeres bestillinger. Når I køber online, kan I oprette gentagne ordre. I finder knappen nederst på siden. Tryk på plusset i venstre hjørne for at oprette en gentagne ordre. Her vælger I igen, hvor I vil afhente ordren og lægger jeres varer i kurven. Det kunne f.eks. være morgenbrød til kontoret. Vælg, hvilke dage ordren skal gentage sig på, og hvornår I gerne vil bestille den første ordre. Vælg afhentningstidspunkt og opret ordren. I kan nu se ordren under gentagne ordre. Det kan nogle gange blive nødvendigt at sætte en gentagne ordre på pause. Find den bestilling, du gerne vil pause. Når knappen er grøn, er ordren aktiv. Tryk på den for at sætte den på pause. Du kan nu se, at ordren er inaktiv. En ordre skal pauses senest 48 timer før næste levering. Du sletter en ordre helt ved at swipe til venstre og trykke slet. Når du trykker på gentagne ordre, kan du nu se og administrere de bestillinger, du har liggende. Ved at swipe blødt til venstre, kan du vælge opret kopi. Du har nu oprettet en kopi af din ordre. Det kan du for eksempel gøre, hvis du vil tilføje enkelte produkter til din normale ordre på specifikke dage. Vælg de dage, hvor du gerne vil modtage denne bestilling. Vælg nu de produkter, som du godt vil tilføje til bestillingen. Det kunne være en ekstra kanelstang til fredag morgen. Tryk på køb, når du er tilfreds med din bestilling. Vælg det tidspunkt, som du vil hente ordren på. Der bliver nu oprettet en ny ordre.